Du tager mig tættere på himlen, yeah. Vi laver en studiestart, som ingen har gjort det før. Det bliver en etter. Vi flyver rundt her i natten, væk to, og det er så vidunderligt. Yeah. Så løft din øl og tag en tår. Det er vanvittigt, jeg ved det, men vi letter. Vi gør studiestarten flyvende, så den huskes for evigt. Yeah. Har du set den film med Tom Cruise, så ved du være ligesom ham. Gør det godt. Hjælp os med at finde jer, nu vi ikke længere alene. Yeah. Det er derfor vi synger. Da vi fandt jer, var det ligesom at finde hjem. Vi har vist os, hvor regnbuen ender hen. Hvis I vil have roserne, vil vi hente dem. For I tager os tættere på himlen. Vækster møder hver uge, det ender galt. DTU, min verden. Jeg har været en skank, og nu skylder jeg en kasse. Guldøl, en flaske vin og 17 flasker gin. Det er min verden. Jeg har været fuld en uge. Kan det virkelig passe? Jeg rendte restløs rundt på DTU, vidste slet ikke hvor jeg var. Min vægter tog min hånd og tog mig med til et sted, som de kalder kælderbar. Derfor vi synger. Kælderbar. Da vi fandt dig, var det ligesom at finde hjem. Kælderbar. Du har vist, hvor et lysværk kan købes hen. Kælderbar. Hvis du vil have min næste, vil jeg hæve den. Kælderbar. Og hvor i mit nye F-16. Lad mig tage dig hertil. Det er Sejrborg. Det er her, hvor vi to mødes, og hvor tømmermænd du får. Nu er det børnetid. Tid til at danse og lege, synge i kor. Tid til det kage, tid til en guldøl, tid til at snakke med mor. Nå, nu ikke så meget pjat. Jeg følger dig. Jeg tænker dig. Og jeg håber ikke, du skuffer mig, for til sommer skal jeg på en rustur med dig. Det kræver, at du ved, hvad PF er. Du ved, hvad det rent faktisk indebærer. Det er godt for dig, ligesom Inge er. Hun er bedre end de fleste. Ingen blær. Yeah, festen er lige gået i gang. Den her aften bliver helt sikkert lang. Du er fly som et stjerneskud. Slå ørerne ud, lidt til den her sang. Hey Victor 11, du er sgu pæn. Baby, lad fornuften blive derhjemme. For ølerne er taget fra. I morgen kan du regne med tømmermænd. Men der er en mening med de her ting. Det er for at lære andre mennesker at kende. Det er som bungee jump. Vi kunne kaste os ud, uden at vide, hvor vi lander hen. Vektorne, hvad var vi uden dem? I er nogle rigtig søde piger og drenge. Så kom nu med os og tag den rus. Tættere på himmeland. Vi kalder det op. Vi kalder det optur. Vi kalder det for optur. Hør mig. Den tager dig tættere på himlen. Da vi fandt jer, var det ligesom at